Jeg vil her præsentere adgangskontroller fra Dahua, som er lille og kompakt med en hel masse gode features. I selve kassen har vi selve dørkontrolleren, vi har værktøj og vi har strips og manual, således at du kan sætte det hele op. På selve adgangskontrolleren slider du coveret af her, således at du kan komme ind til de forskellige terminaler. Adgangskontrolleren den er PoE-forsynet, som gør det utroligt let for dig at opsætte og montere enheden. Du kan også forsyne ved 12 volt, hvis du hellere ønsker det. Men ved at tage coveret af, så har vi adgang til alle de forskellige terminaler, således at vi kan koble den sammen med vores læsere. Enheden er sabotageovervåget, både indeni, når hvis du tager coveret af, og udendørs, hvis at man skulle tage rive enheden ned af væggen. Adgangskontrolleren kan håndtere op til 2 læsere og 2 døre. Det vil sige enten 1 dør tovejs eller 2 døre envejs. Controller eller laserne, de kan blive koblet sammen med selve controlleren, enten via Wigand, RSV85 eller via OSDP, hvis de læser er OSDP, således at du får en højere kryptering. En smart feature med dørkontrolleren, det er, at den er skalerbar på den måde, at du har en mastercontroller, og så kan du sætte op til 19 slaver på, men al konfiguration foregår i selve masteren, så det vil sige, at du skal ikke ud af de forskellige slaver, og det opsætter du under initialisering af hele dørkontrolleren. På den måde kan du let opsætte dit system og blot have de her forskellige dørkontroller hængende ved dine forskellige adgangsdøre. Hele opsætningen foregår enten på den interne IP-adresse på webserveren inde i selve enheden, eller så foregår det ved både app kan du styre den ved, og der også via Dahua's management software kan du også gå ind og styre det sammen med dine andre Dahua-enheder. Via den medfølgende app kan du gå ind og se en real-time hændelseslog med dørene og hvem der kommer ind ud af de forskellige døre. Derudover kan du også gå ind og åbne de forskellige døre direkte fra appen af. Inden for Dahua adgangskontrol har vi selvfølgelig også både OSDP-læser og Wigand-læser, som du kan sætte direkte på dørkontrolleren. Derudover så supporterer selvfølgelig også tredjepartslæser. Al brugeropsætning, tilføj bruger, fjern bruger osv., det gør du enten direkte på webinterfacet, eller så gør du det via Dahua Management Software. Derudover så kan du også via management softwaren kan du gå ind og sætte de forskellige brugere op, hvilke rettigheder de har osv. Husk at vi løbende holder kurser blandt andet i Dahua adgangskontrol, video, dørtelefoni osv. I kan se vores kursuskalender på seco.dk. Har I spørgsmål til produktet, så kontakt os endelig, så kan vi hjælpe med det.